hver gang jeg kigger på den, så får jeg en pølse. Nej, filmer du? Nej. Nej, jeg bliver så sluk. Hey, det bliver for meget. Hvor mange der fik der sådan noget at køre? I den pølse der, jo. Det er det nye Snapchat-filter. Ja. Pokker. Så ved vi, hvad vi skal lave fra nu af. Når du har en off day, så kan du bare åbne Snapchat og underholde dig selv. Nej, og det var kun det første nye. Kan jeg vide, hvad der ellers er kommet?